Det går helt. Okay, hvad skal jeg pakke? I skal have glasset her. Ja. Jeg kan ikke gå længere ned. Jeg er bange for at stå her. Ej, det er helt blå nu. Ja, det er muligt. Jeg tror, det er dyrt. Ikke nogen dyr. Det er skønt. Du kan hoppe og trappe op. Jeg føler mig ikke interesseret. Prøv lige at se manden derovre, mand. Nej, du putter sådan der på mig, Kenneth. Hun tænker jeg kan række mine fødder, der ryster. Det føles Hvor er det klart? Det er det bedste klart. Åh, jeg undskyld. Hvor er det ben? Kom nu. Fjern det der ben. Det er bare det. Okay. Fuck! Nej, du kommer med! Okay. Øj, der er dyr. Du har bare fraktur nu. Hvor det er koldt. Jeg er træt, Kenneth. Du skal helt ned til bunden. Det skal helt ned til bunden. Den der venstre ben. Nej, lidt længere til højre og venstre. Der, nej, venstre. Nu går den helt ind med mit ben. Ja. Det går.